Jamen, Palma, hun er... Palma er meget filosofisk, tror jeg, anlagt. Palma er sådan... Altså, Palma er den her sådan... Hun skal jo fremstå som den her søde pige, som er meget uskyldig og sådan noget. Men så finder man jo ud af, at hun måske ikke er så uskyldig alligevel. Og sådan... Ja, altså, det er som, der kører sød musik i Palmas hoved. Hun er meget sådan, lever på en lille lyserød sky og sådan... Palma... lidt stille og mega sød og måske nogle gange lidt for sød, at det, altså det bliver lidt irriterende, fordi at hun er lidt i sit eget kærlighedseventyr, alt er godt. Hun er meget glad for at analysere sådan ting, tror jeg, og mennesker. Jamen, hun er meget i sit hoved, og det sætter vildt mange grænser for hende. Grænser? Ej, nej, lad det ud. Hun tænker sådan... Jeg tror ikke, hun er egoistisk, men hun tænker bare ikke så meget over andre. Hun er meget i sin egen lille palmeverden, og sådan lægger ikke så meget mærke til, at der også er andre, der har det meget svært. Hun tænker lidt mere bare på, at måske alt bare skal være lidt godt og sådan lidt hyggeligt. Altså alt er ligesom... Alt er lidt romantiseret, eller sådan... i hendes verden, fordi hun ikke er... Måske ikke tænker sådan super meget, og hun er meget... fanden er det, jeg leder efter? Jeg kan bare ikke lede efter en eller anden sætning. Og så kan hun godt virke, som om hun er lidt dårlig i sådan en situationsfornemmelse. Altså, sådan, det er måske ikke Palma. Hun vil rigtig gerne tale om tingene, hvis du er ked af det over noget. Men det er måske ikke altid Palma, man har lyst til at tale om tingene, fordi at det hele skal nok gå, selvom at nogle gange så går ting bare ikke. Det gør også, at hun er klart den mest kontrollerede af alle de karakterer. Og på den måde også mest velovervejet i nogle af de ting, hun gør. Og så er hun meget, meget eftertænksom og måske lidt påpasselig. Hun kan godt lide at vide, hvad der skal ske og være lidt i kontrol. Hun er ikke så spontan, tror jeg. Martha og Palma er virkelig forskellige på den måde, at Palma måske ikke har oplevet sådan super meget modgang i hendes liv. Der er selvfølgelig hele det der rygtesituationen. Men hun er ikke ligesom... Hjemmefra har hun måske fået meget... hjælp. Altså hun ligesom kommer fra en kernefamilie og har bor i et villahus og sådan noget, hvor der måske ikke havde de største problemer derhjemme. Hvor at de problemer, hun møder, det måske er mere ude i hendes sociale liv og hendes sådan, ungdomsliv. For eksempel i starten, så hun bare, hun tror virkelig på det med Johan. Fordi alt er så godt, og det tror jeg bare, at mange kan synes er lidt, eller det tror jeg, at synes er lidt irriterende nogle gange. Og så synes jeg også, hun er, jeg ved ikke, om hun er en. Jo, hun er måske en, der er sådan meget oplagt at få medlidenhed for, men jeg tror også, at hun på en eller anden måde har en lille smule medlidenhed for sig selv også, og det gør også, at det kan blive lidt sværere, i hvert fald lidt længere henne i sagen, at få medlidenhed for hende, og jeg tror også, hun udfordrer lidt den medlidenhed, også for de andre karakterer.